Vi skal nu se en af vores udvalgte udsendelser her på TV Fionia, hvor vi denne gang er taget til Langeland for at høre mere om, hvad man har at byde på for de mange turister, der hvert år besøger en af Danmarks længste øer på hele 52 km længde. Vi er i Rudkøbing, hvor vi her får en snak med den person, der varetager turismen på Langeland. Vi ser nu et interview, hvor Palle Reimer tager en god snak med turist- og erhvervschef Jane Jægen. Jeg vil gerne have lov at byde velkommen, eller tak fordi vi måtte komme til den nye erhvervschef på Langeland. Meget gerne. Kendt ansigt fra Odense. Hvad gjorde, at du valgte at gå ud af politik i Odense? Jamen, jeg synes, jeg havde været med i 22 år, og jeg havde altid lovet mig selv. Det var ikke det sidste, jeg skulle. Og så synes jeg, tiden var passende med min alder, hvis jeg skulle nå at lave noget andet også. Så derfor så valgte jeg at sige tak for den gang, og så kigge mig om efter noget andet. Ja. Og så dukkede det her op, og jeg synes simpelthen, det var så visionært af byrådet at tænke erhverv, kultur og turisme sammen. Ja. At det var tre rigtig spændende områder, som spiller rigtig godt sammen. Så derfor søgte jeg, og så var jeg jo så heldig at få jobbet. Hvor lang tid har du været herovre? Jeg startede 1. september, så det er jo stadigvæk forholdsvis nyt, også fordi vi jo har været rigtig meget ramt af coronanedlukninger. Ja. Ja. Men sådan styk for styk, så er vi godt i gang med at få bygget afdelingen op og har fået ansat nogle mennesker. Vi overtog opgaven med turisme- og erhvervsservicering her per 1. januar. Ja. Hvordan har Langeland med turisme? Jamen, Langeland har det jo rigtig godt med turisme. Vi har så utrolig meget at byde på. Ja. Og jeg ser også uanede muligheder for, at det kan blive endnu bedre. Men det er jo et fantastisk udgangspunkt. Ja. Langeland er jo kendt for sin natur og sin fantastiske miljø og dejlige mennesker. Så der kommer jo rigtig, rigtig mange turister, som kommer igen og igen til Langeland. Men der er jo rigtig mange muligheder at bygge på. Bæredygtighed er jo noget af det, som blandt andet for tyske turister betyder mere og mere, når de skal vælge feriemål. Og her har vi jo rigtig meget, vi bare skal have sagt lidt højere allerede på Langeland. Bare et eksempel, ja, så er alt det strøm, der kommer ud på Langeland, det er jo grøn strøm. Vi er faktisk nettoeksportører af grøn strøm på Langeland. Bare for at nævne et element. I er måske selvforsynende. Vi er mere end selvforsynende. Faktisk producerer vi 174% af det strøm, vi bruger. Så vi eksporterer simpelthen dejlig grøn strøm over vandet og over til Fyn. Det må jeg sige. Det var jeg ikke klar over. Man kan sige, at vi er jo sådan set en energiø. Rigtig mange, de forsøger og gerne vil være det. Hernede, der har man gjort det. Men jeg tænker også, når I kører rundt og kigger i det langelandske miljø, så vi kunne se rigtig mange dejlige vindmøller i horisonten. Og det er jo en bevidst satsning på, at man gerne vil være grøn. Så har I jo forskellige ting, altså, jeg kan spørge dig om. Det er, kommer der Langelandsfestival i år, tror jeg? Ja, det ved vi jo ikke. Altså, vi går jo alle sammen og håber. Det er jo en attraktion, jo. Det er det, og det er jo en fantastisk begivenhed. Ja. Vi har en festival, som har vores navn, altså hvor mange andre kan sige det. Men vi ved jo desværre ikke, hvordan det kommer til at se ud med coronarestriktioner. Vi håber jo alle sammen, men det kræver jo, at det er sikkert nok at lukke op. Men ellers så er jeg sikker på, at så må vi så sidde og hæppe på 2022. Men vi håber. Ja. Det er jo i hvert tilfælde, det er næsten ikke til at komme over broen, fordi det er nemlig sådan der, at nu har der været nogle år, men jeg har altid elsket at tage den vej over her, når jeg skulle hjem til Ærø. Og i den tid der kunne vi næsten ikke komme over broen, så vi skulle køre hjem fra næsten en hel time før. Det var virkelig et trækplads, det må jeg sige. Ja, og der er Langelandsfestivalen jo ligesom toppen af kransekagen i forhold til det musikalske, men der findes jo rigtig meget andet også på Langeland, hvor det musikalske bliver sat i fokus. Ja. For eksempel Frikadellefestivalen er jo et andet godt eksempel på, hvor man også får skabt et hyggeligt samvær med noget musik. Vi har også både jazzorkester og andet godt, som er med til at skabe noget liv. Også altså Langelandsfestivalen eller Frikadellefesten. Kan jeg sige, at jeg har en kammerat, der sejlede over til, og sådan set, det er jo rigtig sjovt. Og så har de også musik jo i Luhalsjøen.
Det har de, og det er jo et arrangement, som er lavet og drevet af frivillige ildsjæle i lokalområdet, som virkelig også, altså det kan man jo også mærke af arrangementet emmer af, at det er nogen, der brænder, virkelig brænder for det, de laver. Så, men der må vi jo også se, hvordan coronarestriktionerne udvikler sig. Ja. Men vi håber jo alle sammen på, at sådan nogle ting også kan blive muligt. Heldigvis så har vi jo rigtig god plads på Langeland, og vi har fantastisk natur. 142 km kyst. Det er de færreste, der kan prale af at have det. Og det er jo også en af grundene til, at vi i et normalt år har rigtig mange tyske turister. Men rigtig mange danske turister har også opdaget. Det er lidt med bredden, ja. Ja, jo, men til gengæld kan du så sige, du har aldrig mere end 5 km til vandet, når du er på Langeland. Det er jo i mange sammenhæng fuldstændig fantastisk. Ja. Og det viser jo også, at vi har rigtig mange vandsportsaktiviteter, fra undervandsjagt til kitesurfing. Ja. Fiskeri er jo, lystfiskeri er jo en anden stor del, dykning og så videre. Også efter vrag, for jo, der ligger rigtig mange vrag rundt omkring Langeland. Så det er jo også noget af det, vi har kunne se i den sommer, vi så har været igennem. Rigtig mange danskere har oplevet, hvor fantastisk Langeland er. Når du siger vrag, det er jo... Var der noget om, at I forsøgte at få fat i den gamle Gelting-færge? Eller er det mig, der har misforstået det? Var det ikke Ærø? Nej, Ærø, de tænkte jo den der Ærø-færgen lige ved der. Men jeg læste om den her, men det er glippet. Men det er nogle år siden, det er før din tid. Det er før min tid, det skal jeg ikke kunne... Ja, så altså, det er jo også sige. Et trækplads eller sådan noget. Men der ligger faktisk rigtig mange gamle, altså rigtige vrag i en omkreds af Langeland, som er, siger dem, der dykker efter sådan noget, er rigtig, rigtig spændende at dykke efter. Ja. Så det er jo også derfor, vi har startet det projekt, vi kalder Shores, hvor vi jo også forsøger at sætte fokus på vandaktiviteter. Ja. Om det så er udspring, eller det er kitesurfing, eller det er undervandsjagt, så er der jo utrolig mange kano- og kajak. Smakkecenteret over på Stryne er også et godt eksempel på, hvordan man dyrker hele den her vandaktivitet, og vores mange lystbådehavn, som jo også er et fantastisk sted at besøge. Og selv med corona, så har vi jo fordelen i, at vi har plads, og man kan bevæge sig ud i den friske natur og få nogle fantastiske oplevelser. Vi har jo for eksempel rigtig mange fortidsminder også på Langeland, som man også kan gå rundt og dykke ned i og få nogle fantastiske historier, når man er ude i fri. Jeg kom til at tænke, når du siger det der med mig. Hvor mange bøller er der på Langeland? Der? Jeg kan huske, da jeg stod i lære herovre, der var det, man havde, var det 7 kirker og 7 bøller. Det tror jeg, det var sådan noget der til det. Og rigtig, rigtig mange hatbakker, som jo er jo også et geologisk helt særligt, en helt særlig ting for Langeland. Ja. Man skal have de gode ben med, når man skal på cykelferie på Langeland. Der bliver man udfordret. Her er der ikke fladt. Nej, det er der ikke. Det er jo, det må man sige, når man kører til Lohals, altså, det er op og ned. Så det er. Men jeg kom til at tænke på her, at... Nu har I fået færge til igen fra Marstal. Betyder det meget for Rudkøbing, eller det er kun Ærøboerne, der har glæde af den? Altså, jeg ser jo et uudnyttet potentiale i, at vi imellem Ærø og Langeland også får et endnu bedre samarbejde, når vi snakker omkring turisme. Vi har et godt samarbejde, men vi kan lave endnu flere ting på tværs. Nu har vi jo, ser vi jo frem til, at vi har fået et luksusøhop imellem Svendborg og Langeland og Ærø. Ja. Og det bliver jo rigtig spændende at se, hvad der kommer ud af det. Ja. Vi kan altså noget særligt i det sydfynske øhav. Det er første gang her i år, I laver det. Kan du nævne mere om, hvordan er det, hvad det går på? Jamen altså, vi glæder os jo rigtig meget. Det bliver sådan en luksustur, man melder sig til af nogle dages varighed, hvor man så også overnatter i land. Så det tænker jeg, at det bliver en helt ny turistattraktion. Ja. Men det sydfynske øhav i det hele taget er jo noget helt specielt, og derfor er vi jo også for Borg Midtfyn og Svendborg, Ærø og Langeland gået sammen om at blive UNESCO-certificeret den geopark, som vi har oprettet og arbejder benhårdt på, også netop at kigge ind i hele det naturskønne område. Det er jo, det er i Forborg, at direktør for Geoparken, er det ikke i Forborg, eller hvad det er? Geoparken er et fælles kommunalt selskab mellem de 4 kommuner, som er nedsat for at skal hjælpe os i mål med det her. Og så sidder vi jo så som kommunale medarbejdere med til at støtte op omkring det. Ja, men det hører
det hører hjemme i Forborg, altså udgangspunktet, eller hvad? Ja, det er jo fælles kommunalt. Altså, vi er lige ligeværdige parter okay, ind i ind det selskab. Der er ikke nogen øhave at sætte børn. Nej, altså det er, det er noget, som jamen, kommunerne er gået sammen om. Jeg prøver på at gå ind og kigge på det, så tænker det er muligvis med øhave at sætte børn. Men Det er et geoparksekretariat, som er nedsat og finansieret af de fire kommuner i fællesskab. Ja. Og så er det klart, så trækker vi jo alle de kræfter ind, vi har. Langelands Museum bidrager jo også ind i det. Det gør Øhavsmuseet også. Og sådan er det hele vejen rundt, at vi forsøger jo alle sammen at byde ind og dermed få løftet og højnet de ting, der skal laves. Vi skal for eksempel i gang med at lave besøgscentre i alle de fire kommuner. Og det er klart, der er jo også noget museal, vi skal ind over der. Jeg synes, det er spændende med det der øhop. Jeg læste noget om den der skue, der hedder Meta, eller sådan, at man kan få lov at komme ud og sejle. Det er jo en dejlig ting at kan sejle rundt i det. Ja, altså det der med, at man også kan få sig en rejse over nogle dage, hvor man er ude at sejle. Der vil også igen i år, det er også samarbejde mellem de fire sydfynske kommuner, komme det vi kender som øhop. Altså at man kan tage færgerne rundt og en ekstra lille hurtigfærge, også sejlbåd, hvor man kan tage cyklen og selv komme med rundt, og så komme rundt på nogle af vores mange dejlige små øer. Så det må vi jo glæde os til, når det kommer. Ja, når varmen og foråret kommer, ja. Men I gør jo meget i søsport, altså simpelthen, I har noget af det her jagtleje, eller sådan noget der. Er det noget, du kan fortælle om, at det er det på Stryne, eller det Forbro, eller det? Ja, det er jo Smakkecenteret, som jo er privat, som driver kajakleje, blandt andet, hvor også de helt små børn kan være med og prøve, prøve kræfter. Vi har også forskellige andre muligheder for også at lege både og komme ud og for eksempel fiske, om det er Abelferie i Stolense, eller det er Ibis i Spodsbjerg. Så er der jo heldigvis rigtig mange private aktører, som byder med ind. Og så har vi så det her Shores-projekt, hvor vi jo også har fået en grejbank op og køre, så man kan komme ud og prøve og kitesurfe eller dykke i våddragt. Og der er også mulighed for at bestille private aktører til en sauna. Den kører for øvrigt også rundt i sommer forskellige steder hen sammen med grejbanken, hvor man kan følge med ind under Shores hjemmeside og se, hvor kan jeg tage mig en dukkert, og så kan jeg købe mig en lille tur i sauna bagefter for eksempel, eller hvor kan jeg prøve at se, om kitesurfing er noget for mig. Så der er rigtig mange muligheder til at nyde vandet, om det er en badetur, man har lyst til, eller man kommer som lystsejler eller andet. Ja, man kan tage til Bangkok, og så det er også noget, der kommer i år med udspringsforhold. Ej, det når ikke at komme i år. Ja, det er en lokalplan, der er i høring nu, og den skal jo i temmelig mange ugers høring, så skal den vedtages, og så er vi i gang med at søge fondsmidler til at realisere det store projekt, det er. For der er behov for, at vi skal rejse nogle fondsmidler, for at det kan blive realiseret. Ja. Men det er jo meningen, at det skal være centrum for vores vandsportsaktiviteter, så skal forgrene sig ud til en 8-9 andre steder henne på Langeland, hvor vi så har været inde simpelthen at kigge, hvor er det så bedst at udføre hvilken vandsportsaktivitet. Lystfiskerne siger jo, alt afhængig af, hvordan vinden blæser, så skal man være på den ene og den anden side af øen, så er det godt, der ikke er længere fra den ene side til den anden. Og det samme siger vores surfer jo også. Så det er derfor, der er så utrolig mange muligheder. Hvad siger fiskerne til det, at I laver sådan noget? Det er jo helt... Da jeg var her over sin tid, der var det... Bangkok-fiskerne var jo noget helt for sig selv. Jo. Jamen, det har du sikkert hørt om. Vi har jo heldigvis et godt og solidt fiskerierhverv, altså hvor de bedriver fiskeri som erhverv. Og det forsøger vi jo at hjælpe alt det, vi kan og værne om, fordi det betyder noget for Langeland. Ja. Og så er der den anden del af det, det er hele industri, eller hele turistoplevelsen omkring lystfiskeri. Ja. Og det er også ligesom nogle forskellige ting, man efterspørger, men vi har begge dele heldigvis for det. Så har I jo nogle slotte herovre, jo ikke altså simpelthen... Og hvor Trænekær er mest kendt, ikke? Altså, og så er der også den anden derude, men de er jo begge to private, men er de åbne sådan for publikum?
Jamen altså Skovsgård, hvis det er den, du tænker på. Skovsgård er åben, hvor man kan komme ud og opleve naturen. De har lige nu her for nylig fået både vilde heste og vilde køer. Man kan komme ud og opleve, og det tænker jeg også i sig selv er en fantastisk tur og en oplevelse. Og de har også et café og et center og andre spændende ting derude, det kan man jo også se på langeland.dk. Og ude om Tranekær, ja, slottet, det er jo komisk i sig selv, altså det er jo simpelthen så smukt. Der laver de her til nogle rundvisninger, man skal melde sig til, men der er jo rigtig meget at opleve ude i Tranekær-området. Man kan sanke sin egen honning over ved biavlerne og høre lidt om vores bier, og hvor vigtige de er for biodiversiteten. Langeland Kommune er jo blevet en bivenlig kommune, fordi at vi har taget nogle tiltag og gør rigtig meget også for at understøtte biodiversiteten. Men der er også mulighed for at tage en tur i medicinhaverne, som er et helt fantastisk sted, også drevet af frivillige, hvor man kan komme og lære om planters historie og se nogle utrolig smukke blomster også. Det er en stor og flot have. Der er små ting derude, som tobaksladen, som er en meget, synes jeg, pudsig historie om, at under krigen der blev det op til, og under krigen blev der faktisk dyrket tobak på Langeland. Og hvordan det foregik, det kan man også køre forbi og opleve. Og så er der jo heldigvis gode steder, hvor man også kan få noget dejlig mad undervejs. Så i forhold til Tranekær, det er bare en lille del af det, der er også hele Tikonparken, vores kunstpark, som bestemt er et besøg værd. Så man kan sagtens alene ved at kigge på Tranekær, få et par dage til at gå, og så har man jo heldigvis resten af Langeland og bolder sig på os. Ja. For helt nede den anden ende har vi jo Langelandsfortet. Ja, det er rigtigt. Vores koldkrigsmuseum, som jo sidste år oplevede en helt overvældende sæson. Der var over 50.000 besøgende på Langelandsfortet. Og det er jo mennesker, der har besluttet sig for, at man kører en tur på Langelandsfortet, for der kommer man ikke lige forbi. Jeg tænkte, vi skulle derned, men altså, det må vente til en anden gang. Det må vi have til gode, når de nu åbner. Vi kan godt snakke om det, for jeg har været der to gange, altså simpelthen, så det er jo minder fra den gang der jo. Jeg havde en fætter, der var soldat derude den gang der. Der var jo mange derude på det tidspunkt. Og de gør rigtig meget i at få formidlet netop koldkrigshistorien på en fantastisk måde. Og det er jo et stort areal, hvor man også sikkert også selv med corona jo kan bevæge sig rundt, fordi det er så stort. Det er godt for os, der har lidt også det. Men de er simpelthen i gang med også at opgradere ankomstcenteret og kigge i, hvordan man kan flytte nogle af udstillingerne ud, for at man kan få en rigtig og en god oplevelse på trods af coronarestriktioner. Ja. Så det er, vil jeg sige, det er et besøg værd. Det er vi ikke uenige i. Så det er. Men jeg kommer lige tilbage til det, du sagde med øl der. I har sådan et slogan over, men smager på kysten, altså. Det, og så kommer øl. Hvordan er det, I brygger det selv herovre, eller hvad er det? Eller? Det er sjovt igen, vores kystprojekt, som blev enige med sig selv om, at vi skulle da have en langelandsk øl. Lige nu, der har været en konkurrence, vi laver en igen i år, men hvor man kan komme med sit bud på, hvad er smagen af Langeland. Ja. Og vi gør det i samarbejde med Svendborgsund Bryghus. Og så kan man komme og aflevere sit bud på, hvad smagen af Langeland er. Og så er der et dommerpanel, som udvælger den bedste øl. Og så i weekenden op til efterårsferien, ja, der bliver vinderølen brygget af Svendborg Bryghus, og så bliver den offentlig sat til salg. Okay. Og jeg vil sige, man skal være hurtig, fordi øllen sidste år, den blev for det bryg, der blev lavet, det blev faktisk forholdsvis hurtigt udsolgt. Okay, så, Der var smag for det, men sidste år var det sol og sommer og modne blommer og en smule havvand, det kom til at smage af, så jeg glæder mig til, at vi finder ud af, hvad smagen af Langeland er i 2021. Men der har vi haft coronatider, så har du nogle arrangementer i jævn, som vi skal høre om eller sådan noget? Altså det har jo desværre været corona. Vi skulle have haft en vinterbadfestival i februar måned i Bagenkop, hvor nogle frivillige havde lavet et helt fantastisk arrangement. Det måtte vi jo så desværre udsætte til næste år,
Men det er jeg sikker på, at det bliver en succes. Og så sker der rigtig, rigtig meget på Langeland af små, rigtig dejlige tiltag i årets løb. Åben Langeland, som vi normalt holder i påsken, hvor man kan komme rundt og komme ind og besøge kunstneres værksteder. Vi har jo rigtig mange kunsthåndværkere på Langeland. Og de åbner simpelthen deres døre normalt i påsken, og i samarbejde med vores detailhandel byder velkommen til. Ja. Det har vi måtte udsætte, men vi kommer stærkt tilbage i Kristi Himmelfart. Så hvis man gerne vil ud og opleve natur og alle kunstinteresserede, ja, så skal man sætte kryds i kalenderen til Kristi Himmelfart. Jeg tænker på, at Dalux Center for eksempel har I også i Sportsbjerg, eller sådan set, eller er det kun Dalux Center herovre, altså som det er et stort center? Det blev lavet jeg var med til det, og have med dem at gøre, der lavede det i sin tid, det er jo helt tilbage i 70-80'erne der, at det blev lavet derude. Og så gik det sådan set rubundus i sin tid, men der er jo masser af ferielejligheder derude, og så... Der er heldigvis rigtig mange forskellige steder inde på Langeland, hvor man kan, ja, og der er også Skudhavn hernede i Rudkøbing, ja, hvor man kan leje en ferielejlighed, og rigtig mange sommerhus bliver lejet ud. Ja. Og så har vi nogle fantastiske campingpladser, også i højere og højere grad har hytter, man kan leje. Så der er også shelters, hvis man er til det, er der også mulighed for. Så der er rigtig mange muligheder for også overnat på Langeland. Og der er godt run på sommerhusene. Vi stod jo i den overvældende situation, at i vinterferien, der kunne vores sommerferiebureauer eller sommerhusudlejningsbureauer melde om udsolgt. Så vi glæder os til at se frem til en god sæson, og jeg ved også, at vores forretningsdrivende rundt omkring, de lægger sig i selen til, at der også bliver nogle rigtig dejlige smagsoplevelser og nogle flere caféer, man kan komme på, og små nicheprodukter, hvor kagesmeden i Bosbjerg er et andet godt eksempel, på nogen, der simpelthen laver konfekturer af ypperste slags, som man også kan tage rundt og prøve at opleve. Og så er Rudkøbing by jo i sig selv en oplevelse, sådan et sted, hvor man har passet på værdierne og på bygningerne, hvor man virkelig kan få historisk vingeshus og få en rigtig god shoppingoplevelse. Jeg har virkelig passet på det herovre, fordi vi kørte en tur, hvor jeg sagde til Peter, at det ser ud som dengang, jeg stod i lager i 1958, ikke? Altså simpelthen, så det er flot. Men jeg vil lige vende tilbage til Strynø. Ja. Strynø skal vi også have med. Det skal vi. Og jeg kan godt sige, at jeg havde forbindelse i mit job som ejendomsmægler, så blev jeg inviteret til Strynø. Og det er en tur, som jeg aldrig glemmer, men jeg kan huske, at vi kom derover der, så var smeden, den var blevet lavet om til restauration eller sådan noget lignende, eller var det købmandsforretning. Men det var helt specielt, at høen derovre, det må jeg sige, der må være mange, der tager over på ferie derovre, sådan set der. Altså Strynø er et helt fantastisk sted, og de mennesker, der bor derovre, har jo et fantastisk åbent sind og er let at komme i snak med. Og der kan man få sig en rigtig god oplevelse. Smarkecenter, der er jo et sted, som faktisk også har en fantastisk udstilling, man kan blive meget inspireret af. Men også de små steder, om det er nede ved møllen eller det er inde i kirken, det hele det gemmer på nogle dejlige, flotte, gode historier. Ja. Og så er der jo en fantastisk lystbådehavn også, ja, hvor man i den grad kan få naturen på tætteste hold. Ja. Og så har vi jo Strynøfærgen, så man kan komme frem og tilbage, så man kan også komme derover uden en lystbåd. Der er jo også en fantastisk H.C. Ørsted udstilling, man kan besøge, og det ser vi også frem til, at man kan i år, og vi arbejder også på, at det skal blive lidt mere permanent fremadrettet. Vi fejrer jo hver år også H.C. Ørsted, og har en prisuddeling, hvor vi sætter fokus på netop det. Og vi ved jo, hvor meget det betyder, at vores unge mennesker også interesserer sig for naturvidenskab, og også kan se, at her er der en fremtid i det. Det er jo noget af det, vi virkelig mange unge mennesker, der vil beskæftige sig med.
Og her synes jeg, at H.C. Ørsted har et rigtig godt bidrag, en god historie, og også noget, der kan formidles, og hvor man kan lære af det. Ja. Så jeg tænker, at det er ikke kun os voksne, det er i den grad også vores børn, som kan blive interesseret i det naturvidenskab. Jamen, det var lidt om turismen, så tak for det. Selv tak.